Hvordan virker det her? Det er jo tæt, Flappy. Du skal vente om. Nå ja, det er nemt. Vi har fået nye billeder til vores værelsesgange. Her i fællesområderne har vi vores akvareller af fugle fra skab. Men vi er ret spændt på at se reaktionen på vores nye billeder til gangen. Hej, Gry. Jeg mente selvfølgelig Gry. Søde Gry. Undskyld. Vi har fået nye biler der til værelsesgange. Ja. Vil du se dem? Ja, det vil jeg gøre. Nej. Ej, hvor er det flot. Det er rigtig Skagensbilleder. Det er bare så godt. Vi har valgt have som tema på vores billeder. Hun står her på grenen. Udsigt til grenen. Det må jeg også godt forstå hvorfor. Ja. Hvad med det store billede, Flappy? Skal det ikke hænge over trappen her? Jo. Men det bliver svært. Okay, nu skal I sætte den op. Ja, nu skal vi sætte den op, ja. Ja, men du skal jo fast op på skruerne. Ja. Kom og se. Ej, det er flot. Det er simpelthen flot. Du har bare gjort det igen, har du?